Okay, det lykkedes ligesom Scooby og jeg at få et helt rent fingeraftryk. Nu har vi ham. Hvad har I dog brug for at vide, ud over at han er 30 meter høj? Vera, hvad er du gang i? Hvad? Hun spurgte dig, hvad du har gang i. Susan, du har valgt det værste tidspunkt at blive hypnofil på. Er hun bange for folk, der er hyper? Nej, det betyder, at hun elsker alt, der er irsk. Jeg er altså faktisk bange for folk, der er hyper. Men det er bare et pudsigt sammentræf. Sporene ender her. Olie? De her fodaftryk er ret dybe. Gad vide, om der findes oliereserver under hele det her område. Det vil gøre jorden, min forfædres slot ligger på, endnu mere værdifuldt. Jeg tror, det er på tide, vi graver lidt dybere ned i den lokale historie. Er I sikre på, at I er okay? Vi har det fint, unge Angus. Ja, gør jeg. Jeg synes bare, det er vildt, at vi rent faktisk støtter på en kæmpe. Jeg sagde det jo, men I ville jo ikke høre efter. Folk hører aldrig efter. Hey, hvad er det, du laver, unge dame? Scooby, oversæt tak. Hvad er det, du laver? Undersøger sagen. Jeg leder efter noget, der kan fortælle os mere om den der kæmpe. Undersøger sagen? Jeg har undersøgt sagen, og resultatet står klart. Pak syde frugterne og kom ud af det her forbandede sted, inden vi alle sammen bliver kvæst. Beklager, herr McQuaid. I er midt i et mysterium fra fordomstid. Gale. I er alle sammen rablende gale. Hey, er det der mit stamtræ, du undersøger for spor, du? Scooby? Der er tvivløs på Iders metoder. Hey, hvad er det her ligesom? Det ser ud til at være et gammelt kort. Dette kort antyder, at gamle dage, da Maxine reagerede over Ballyhale, var landet fyldt med overnaturlige væsener. Feer, vampyrer, genfærd og andet. Mennesker turde ikke gå omkring. Slottet gemmer tydeligvis på mere end det, vi kan se. Jeg ved, hvem der ellers kender til det her. Vi burde til nærmere på firmaet, der ville købe slottet. Okay, lad os dele os. Susan og jeg undersøger slottet. Vera, Stubbe, Scooby. Tag ind til byen og se, om I kan finde noget på rådhuset. Absolut. By betyder mad. Alting betyder da mad. Men betyder mad så også alting? Der findes et helt netværk af tunneler under slottet. Skal du virkelig have den der tåbelige rustning på? Hvis du dropper aksangen, dropper jeg rustningen. Hvilken aksang? Hvilken rustning? Ifølge kortet er der en hemmelig passage lige bag ved portrættet. Ha! Det er da overflødigt at kalde det for en hemmelig passage. Findes der velkendte passager? Ordet passage hentyder da allerede til, at det har noget med noget hemmeligt at gøre. En hemmelig passage? Jeg elsker duften af burger og pomfritter. Ifølge de her optegnelser er firmaet, der forsøgte at købe slottet, et datterselskab af et amerikansk firma, der kalder sig for Funso Wonso. Funso Wonso? Scooby og jeg har været i deres forlystelsesparker. De har de bedste rutsjebaner på hele Vestkyst. Det rutsjer derudad. Hvor underligt. En lille irsk landsby midt i ingenmandsland virker da ikke som det bedste sted at bygge rutsjebaner. Bare tanken om, hvor kvalm jeg var efter alle de ture i rutsjebaner, gør mig helt sulten. Vores mad. Her får I crew beans og farl, værsgod. Hvilken del af føj var det, du ikke forstod? Hør I to, I er nu bare hen. Jeg gad godt kunne forstå folk igen. Så farl til mænd af ære. Er det ikke på tide, du lader os være? Kom og sid til bords med Nisse. Han fatter virkelig ikke en disse. Nu må vi smutte. Vi skal hjem. Jeg skal nok få skoven under dem.